Hej og velkommen til den her video. Nu er vi ved at dække bord, og lige om lidt kommer alle vores familiemedlemmer på besøg. Desværre ikke Stine, hun bor jo i London, som I ved, men alle de andre gør. Så se med på videoen, det skal nok blive sjovt. Og det er også lidt spændende, hvad Holly siger til vores to nye hamster. Holly har ikke set vores hamster før. Altså vores barnebarn Holly og vores barnebarn Mason har heller ikke set hamsterne. Og nu kan I prøve at se, hvor fint bordet blev indtil videre. Mason skal sidde ved bordenden. Alle får en slikpind. Der er de her kanelgifler. Barbecue chips. Franske vafler. Småkager. Slik. Og jeg spiser nok ikke noget i dag. Jeg tager nok bare en kop kaffe. Småkager igen. Chips. Dill chips. Og de er ellers gode. Og så har jeg tænkt mig at røre noget dip op, så man kan døb chipsene i. Men jeg er ikke særlig lækker sulten, og jeg har jo ikke slik dag i dag, så jeg hygger bare med kaffen. Nu kommer gæsterne med kvarter, Sofia. Det ikke blevet flot bord? Jo, og hvor mange ting må jeg tage? Må tage én ting, hvis ikke du kan vente. Og vi har fået nogle kiks på bordet nu, og børnene selv kan vælge en par kiks. Jeg vil bare tage to ting. Chips. Jeg skal vise, hvad jeg har fået ekstra på bordet. Peanuts. Nødder. Og så nogle nødder her. Jeg må kun få sundt snack, så jeg holder mig til det. Sandkagen er også nyt. Og der er også det her. Og ja, det er også nyt. Og så laver Nadia dip. Vi spørger Nadia, om hun vil lave dip til chipsene. Jeg vil godt have et stykke sandkage eller et halvt, så der er nok til gæsterne. Og så vil jeg bare godt have en af dem her. En af hvad, siger du? Sandkage og hvad mere? Kunne du så ikke bare starte med en fransk vaffel? For de kommer lige om lidt, så får du sandkage. Start du med en fransk vaffel, skat, ikke? Det er da lækkert at få lov til at starte med det. Hvor er det lækkert, mor? Ja, det var godt noget af det. Oh my goodness, det er så lækkert. Det var godt. Jeg har savnet jer. Og der er et hjerteslikpind til hver. Jeg fik jo givet jer nogen i går på Valentinsdag. Hvad skal jeg komme og tage dig? Har de allerede taget mormors æbler? Oh my god. Han er allerede gået i gang. Hvad siger du? Han elsker at besøge mormor. Hvor er det på den trappe? Ja, kældertrappen. Du finder ikke en større bandit. Ej, han startede simpelthen med at tage med æbler og bananer. Ej, men. Han startede direkte, da han kom ind, lige derovre. Æbler og bananer. Men det er også fordi, mit hjem, der er også en meget børnehøjde, ikke? Ja. Vi har ikke små børn mere. Nej. Så. Nå, nej, det laver dip. Nej, det var det her. Vi har ikke børn. Og så har jeg det her dipbrev her, når jeg tager. Ej, hvor lækkert, mor. Du elsker dip. Hej. Hej, papfar. Hej. Hvad er det? Hvor er for nogle skåre, vil du have? Hvor er det? Jeg vil okay. Finde Mason. Ej, hvor er det stort. Mason. Ej, han leger med Barbie. Hvor er du dejlig, skat. Vil du gerne lege med Barbie? Michelle, han er kommet på opdagelse her. At du kom på opdagelse på Amalies værelse. Åh, hun døde, ja. Er du sindssygt? Ja. Hej, han griner. Det er Eva. Vi lukker lige her. Vil du ind, Thomas? Ella. Mami. Nej. Mor, så er det Ella. Hej, Ella. Er de sød? God Nutella. Ej, var det den, du fik af Nadia? Hun fandt en hvid Nutella, du altså elsker dig. Ej, det skal du altså ikke spise nu, skat. Ej, hvad sød at putte låg på. Det spiser vi til maden på ferien. Er hun ikke sød, Holly? Det er Ella. Ej, vil du ikke lige stille dig der, så tager jeg et billede til forsiden, hvor I står der, og der er Michelle med Mason. Ej, du skal lige være med, Sofia. Okay. Åh, hun er ikke nuttet. Der var ikke et lyserødt bur, når vi køber. Nej, det ved du sagde. Det var base, ikke? Ej, han glæder. Han kan godt lige se en normal leger. Men I skal bare ikke lade Mason holde det. Jeg tror, han trykker nok for hårdt. Nuttet. Jamen, han skal jo heller ikke holde Eva. Nej. Ej. Nå, nu tager vi lige billedet til forsiden, og så skal Michelle holde Eva bagefter. Jo! Sindssygt, jeg har lige prøvet, at hun armer mig eller hvad? Men er hun det? Hvor? Ej, han ser sig selv i spejlet. Hvorfor er Eva herinde? Har I sat hamsterne sammen? Ja. Ej, det vidste jeg altså ikke. Det må I altså ikke, piger. Jeg tager Eva op. Jeg tager Eva op. Hun bider, Holly. Det er ikke sikkert, hun bider. Hun bider altså ikke, Thomas. Ikke lige med det samme, men hvis... Holly, hold lige stop. Hun bider mig, da jeg første gang prøver at tage hende. Klart. Hun
Vi må lige have lillefinger, men der skete ikke noget. Ja, og Michelle, du er god til dyr. Men jeg fik et chok. Er du sindssyg? Jamen, det er klart, Eva skal lige vende jer til. Du gør det, Michelle. Du er så dygtig til kaniner. Det er kaniner. Jamen, det er da det samme. Nej, det er ikke det samme. Ej, det er det godt nok ikke. Nå, det. Nu bliver vi lige Michelle til Eva. Men Holly. Jo, hvis det er på eget ansvar, hvis den napper dig, Holly, så skal du bare ikke blive ked af det. Eller du må godt blive ked af det, men det er bare på eget ansvar. Hun er røvsuger. Ja. Hvorfor er hun så sur? Jeg tror bare, hun lige skal vende sig til jer. Eller hun er mere tam, ikke? Men Malle, har I spurgt far, om I må sætte hamsterne sammen? Jamen nej, men det er jo bare fordi, altså det gør hende ikke. De lægger selv ikke mærke til det. Det gør jeg jo ikke. Nej, men I skal ikke gøre det. Ja, men I skal ikke gøre det, uden vi ved det, Malle. Tænk, hvis I bider hinanden ihjel. I vil blive så ked af det. Vi har jo også øje med dem. Okay, men ikke næste gang spørger du lige først, ikke? Kan du tage hende? Nej, jeg bare. Hvor du tager hende? Nej, jeg tager hende. Nå, så spørger du Thomas, hvis ikke du tør. Har lige så tag den, hvis du tør. Tør du, skal? Jeg tager den ikke, hvis den ikke er fremme. Den er fremme. Nå, jeg henter Thomas, for vi skal gøre det stille og roligt. Ja. Det er jo levende væsen, ikke? Jo, vi kigger heller ikke på Eva nu. Man er jo ikke sød, Michelle. Hvor er du sød? Det er Ella. Mason, kom lige her, skær. Ja, hun er nemlig rigtig sød. Du skal lige tage Eva op til Michelle. Ja. De har lavet hvad sammen, Ove Vester? Nej, det sagde jeg også til Malle og Fia. Det skal du ikke sige igen. Jeg har sagt det til dem. Det gør de ikke mere. Du behøver ikke at sige det, mor. Nej, jeg siger det ikke mere. Nej, det, nu skal du holde Eva. Nå, det får mig kraft om ikke. Du skal ikke bande på min kanal. Nej, det gør jeg ikke. Jeg er bange for ham, så er jeg forhånden. Er du? Ja, hun er lige begyndt at godt ved at kunne holde Hollis. Har du også bange for den her? Den er også så sød. Hun bider ikke, Nadia. Nej, hun bider ikke. Nej, du må ikke tage svag, så skutter. Nej, gør ikke. Nej, det er sådan. Du må altså ikke råbe så højt, Ella. Ej, hvor er der ikke været til en hamster? Ej, du må altså ikke tage ham med et hamster. Ej, vi skal ikke have sådan, jeg siger også. Jeg kan den bedste af mig. Prøv lige se, Nadia. Hun er ligesom... Det er fordi, du klarer. Prøv lige se, hun er ligesom... Jeg har meget på den, det der gør. Nadia, du må ikke være så vild. Det kan de ikke lide. Ej, jeg har været helt vildt gode venner med Holly. Men lige så er det sådan, så... Det gør, jeg tror, det er fordi, du glemmer på den. Nå, jeg kæmmer ikke på den, så. Så kommer den. Du må jo altså tage det stille og roligt. Hun er så sød, Nadia. Bare bespørg, du tæver hende, Nadia. Hun er så sød. Hun er altså meget hurtigere end Holly. Så er hun altså meget hurtigere end Holly, sådan der. Ja, det er den altså. Den der er meget hurtigere. Hvorfor er det så meget hurtigere med værelsen? Det er fordi, det er hamster. Det er den slange, vi har, Nadia, du skal hvorfor holde. Hvorfor er det der dyr dernede? Er det en dværghamster? Ja. Er det en almindelig hamster? Det er en lille dværghamster. Er den bare lille? Nej, ja. Den er stor. Nu skal du holde den af. Den hvor langt så holder den seriøst? Kan jeg lade den af, så kan jeg lige holde den. Det er kun en unge, den der. Ja, det er den babymand. Det er altid noget, at Mason ikke kan lave det ned. Så jeg skal lige prøve at se, hvorfor den er. Nej, det er den hvide af en baby. Prøv lige at se, hvor stor den er. Hvor tager Mason allerede den der ned? Hvor har hun? Ja. Men ikke, vil du ikke holde den? Hvor vil jeg holde den? Nej! Du må altså ikke være så sjov. Hej, Thomas! Det er noget med fredagsslik. Jeg synes, de er søde. Det er da meget sygt bord, hende. Ja, og så larmer. Hvorfor har du holdt en for fredagsslik i går? Ej, du fik da for 50. Ja, nej, tak! Den der, den er lige, den har lige bidt mig. Nå, hun fik ikke tykkegummi. Det gjorde du også. Men det var det, jeg lærte Jamen, hun tænkte, jeg har været nede og købe for 50 kroner fagerslæg og tykkegummi til dig i går. Det har hun nok glemt. Nej, det har jeg glemt. Hun har glemt det nat. Nå, okay, det er i orden. Jeg har glemt tykkegummi, og jeg vil gerne... Nå, det er fordi, hun har glemt tykkegummi. Nå. Den er altså sød. Hold den lige, Nadia. Det er Ella. Ej, du stadig har den, Amalie. Ja, det er da, du har givet. Hun elsker den kat. Jamen, det er nok også hunden, der er på at tage fat i den. Hvad er det, Mason laver? Hun er en larme Barbie. Nadia, nå, hun er nok også bange, det er Eva. Prøv af hende, Holly, hun er altså meget sød. Hedder den Eva? Eva, ja. Adam og Eva, ikke? Er hun ikke sød? Hun er faktisk sød. Nej, vi skal ikke have unger.
Vi har valgt to. Hun har hamster. Hun måske ikke kende til mig. Hun kan godt lide Thomas. Nej. Jamen, hun kender Thomas nu. Jeg synes godt, du ser den anden ud af alle. Mor, det der, det er ej, det var sjovt. Det er to piger. Eva og Ella. Men, har du smaget mit æble? Den hakker mig lige i fingeren, da jeg tødte den op. Jeg tror også, at hun skal vende sig til. Har Mason fået det der æble? Ja, han har selv taget det. Nej, Michelle er vant til dyr. Hun er så rolig, Michelle. Men hun kan ikke lide det. Det er jeg også. Prøv at tænk på, hun er kanin. Ja, hun har nappet mig en lille smule, men det gør ikke godt. Nej, hun er sød, Michelle. Hun skal tænke på. Ja, så er der bare nødt til at tage op hver dag, hvis man skal. Ja, om Thomas. Ja. Thomas tager Eva op hver evig eneste dag. Ja, hun er hurtig. Hun er rigtig hurtig. Hvad siger hun til den anden? Ikke noget, men vi vil helst ikke have det, sætter med samme dur. Ja, de har lige gjort det, men der slås de ikke sammen alle. Vil du gerne have bordet, lille ven? Ej, det var bare sjovt. Det er bare Mason, som synes, det er sjovt. Så ved vi, hvor vi har. Ja. Hun er sød, mor. Ja, hun er cute. Altså, alle fire elsker de hamster. Ligesom Holly elsker sit. Ja, jo, for fanden det. Ej, nu er det Michelle stod til at holde Eva. Gider hun? Nej. Jo, hun napser mig. Jo. Hvor til Michelle? Tør du? Bare giv en Michelle ind, hvis hun... Nej, du skal ikke napse mig. Så over til Michelle lidt. Så over til Michelle, det er hun da. Hun vil ikke, mor. Kommer sig godt. Hvad til Nadia? Han der. Han er hurtig. Hvad til Nadia? Nej, så vil jeg så gerne noget af det der kugle. Men sådan, det er til et dyr. Du er ikke et dyr, skat. Jeg tror, Simone er kommet. Ja, hun er. Ej, vi må til Simone og sige hej. Simone er kommet. Ja. Tror du ikke, hun skal i bord? Nå, du var modig, Mathia. Hun er så. Lad os lige lade dem få lidt ro. Skal vi ikke sætte dem ned på og børnene og drikke kaffe? Jeg har sat den op i hængkøjen. Er det hendes mor, eller er det en anden? Er det en lydsel? Er det en lydsel? Er det en lydsel? Jo, ej, den tager jeg godt at holde. Jeg skal også holde Hollys hamster. Du skal også holde lille Ulla. Nej, det vil jeg ikke. Hun hedder faktisk ikke Ulla, hun hedder Eva. Nå, Eva. Ej, jeg kalder den hele tiden Ulla. Hvor irriterende. Ella. Hvor blev du? Og Eva. Han er der stået af med drikker. Ej, hvor er du sød. Jeg kan se, at du har givet Holly noget af dit tykkegummi. Det er mig. Nå, det var sødt. Nu er Simone taget hjem, og Martin, så nu er der kun os tilbage. Og lille Nudi. Skal du ind og sige hej til Eva? Det er også med de der puder. Eller? Nej, tak. Jeg ser lige, hvad Mason laver. Vi siger hej til Ella. Er det Ella? Ej, hej. Ved du, når man prøver at tage hende op? Nej. Vær stille og rolig. Se. Stille og rolig. Jamen, han er faktisk meget, han er meget god. Han er god til at holde hamster. Ej. Er det Ella? Er hun ikke sød? Ja. Og fjernsyn. Og se Ella. Ej. Ja, se. Ej, du er sød. Han plejer at være god. Han bruger kun en hånd. Ja. Det var sødt. Er det fint bur? Ja. Og Ella er helt... Hun er så sød. Han prøver at sige noget, Misha. Er det Ellas bur? Ej, han snakker. Ja. Ej, det er spændende, mor. Hvad er det der bur der? Hej, Ella. Og hun er altså sød, Michelle. Hun er virkelig sød. Kan du ikke tænke sådan en hamster? Åh, måske når Mason bliver større. Ja, han er også lidt for lille. De tager jo alt for hårdt nu, men når han bliver større. Hvad siger du? Jeg tror, han prøver at forklare mig noget. Prøv at tage Ella den ud igen. Ja. Hvad laver Ella? Ja, og vi skal lige passe på, ikke også? Ella tåler ikke så meget. Nej, hun er bare en lille hamster. Så gemmer hun sig. Ja, gemmer hun sig. Gemmer sig. Hun gemmer sig, Mason. Du går i seng. Hun gemmer sig. Du går i seng. Ja. Tror du, Ella er gået i seng? Hvor er Ella? Og kan du se? Ja, hun er der. Ej, nå. Er hun der? Spændende. Ja. Jo. Men det er, den har også noget til sand. De kan godt lide at bade sand. Ja.
Ja. Ah, prøv at se, hvor meget glæde de har i natten, Nadja. Er det ikke sødt? Jeg går ovenpå. De har så meget glæde af natten, pjerne, ikke? Ja, det har de. Jo, helt sikkert. Virkelig meget. Jeg tog en blå nøgler med. Spiller I Roblox? Ja. Det var lidt for vores hygge eftermiddag, men tusind tak, fordi I så med på den her video.